dashing through the snow in a one horse open. Hej, har du også svært ved at finde ud af, hvad du skal købe til din kone eller kæreste i julegave? Så har vi lavet en komplet lille guide til dig, hvor vi simpelthen fortæller dig, hvad der er hot og cool og in, og hvad de gerne vil have alle kvinderne derude. Så det er bare at følge med, så skal vi nok hjælpe dig. En af de helt klassiske julegaver til kvinder, det er jo noget, der kommer fra en undertøjsbutik. Men hvad er det lige, du skal gøre? For der er simpelthen så mange faldgrupper. En af de sejeste og de nyeste ting, der er kommet tilbage, det er, at bodystocking er tilbage. Men det, der er hemmeligheden ved en bodystocking, det er, udover at den dækker dig, så er den altså også med til at stramme din krop ind og lige give dig en kropsfornemmelse under en kjole eller under en bluse. Så det er noget, din kone eller kæreste vil synes er mega sejt, du kommer hjem med. Når nu du er ude i BH-djunglen, du skal ikke være bange for at komme hjem med en BH med lidt padding i. Det er ikke kun til piger med små bryster. Det er også med til, at piger med store, flotte bryster får noget løft og får noget fason. Og først og fremmest noget glathed, sådan så når man har en bluse udenpå, at det ikke sidder og buler. Her hos Anne Sachs, der har de en teori om, at alle kvinder skal have mindst et sæt rødt undertøj. Det er jo ret relevant, når det er jul. Så det her, det er rævrødt. Det er ikke sådan lummer julerødt. Det er rigtig frækt rødt. Og det kan jeg stå indenfor. Det sejeste, du kan give nogen i julegave i år, det er tid. Lige nu sidder jeg hos Arendalsbad i Indre By, nede under jorden. Hvis jeg var din kone, så gad jeg godt at have en hel spa-dag med dig. Jeg kan få massage, vi kan få massage, du kan få massage. Jeg får tid med dig, en hel dag sammen med dig. Det er verdens bedste og verdens mest trendy julegave. Corsager har jo været der i hundredvis af år. Altså, det er jo en af de ældste undertøjsgenstande, der findes. Før i tiden var de inde under krinolinerne og inde under alle de stramme toppe og de kæmpe store kjoler. I dag er et corsage lige så meget noget, man har uden på tøjet. Her nu til vinter og til næste forår er der rigtig meget af den androgyne mode. Marlene Dietrich og alle de gamle filmskuespillerinder fra 20'erne og 30'erne, som gik i vigebukser og herreskjorter. Der er en hel tendens både med skjorteflipper og ting, der ligner slips og corsager uden på hvide skjorter. Og det er en af de helt hotteste tendenser, der kommer her, både til vinter og til næste forår. Smykker er jo mange ting, og det er en oplagt gaveidé, men hvad er det egentlig, der er moderne med smykker? Altså, smykker er jo mange ting. Der er jo utrolig mange mennesker, der går rundt og køber sådan noget halvbilligt skrammel. Noget, der er sådan en bijouteri, som ikke har noget som helst med smykker at gøre. Men man kunne også bare købe det helt rigtige, det unikke, det ægte til den, man elsker. Vi sidder herinde hos Rebecca Notkin, og en af de aller trendigste ting, der er lige nu, det er faktisk lillefingerringen. Hvis man ikke rigtig bryder sig om at være pyntet, men stadigvæk godt kan lide at være pyntet, så kan man have sådan en på lillefingeren. Det er faktisk mega cool. Man kan også have armbånd. Fine, enkle ting. Det er altså meget, meget underspillet. Og det er faktisk hemmeligheden bag at gå med rigtige juveler og med rigtige diamanter. Det er, at det skal være underspillet. Når jeg så har sagt underspillet, så er der jo altså også bare nogen, der ikke rigtig kan få diamanter nok. Og det her, det er hvide guld og utrolig mange små og store diamanter oven i hinanden til den nette sum af 80.000 kroner. Jeg tror ikke, der er nogen kvinder, der ikke vil blive kisteglade for den her. Underspillet eller ej, så er det stadigvæk a dream come true. Jeg håber, du har nyt guiden. Jeg håber, du har fået nogle gode idéer og lad dig inspirere til at give din kone eller din kæreste det, hun ønsker sig allermest. Hvis det stadig ikke er blevet fint nok, hvis det ikke kan blive stort nok, og du har lyst til at give hende årets cooleste gave, så kunne du også give hende en BMW elbil. Den koster under 300.000. Den er produceret med vindmøller. Det er det hotteste. Den har kun været i Danmark i 14 dage, og det er fremtiden. Så jeg håber, at du lader dig inspirere og have en glædelig jul.